Her er jeg så kommet til med gepardmaleriet, som jeg maler for at skaffe penge til vilde geparder. Det var sådan, det startede for et godt stykke tid siden. Og her kan du så følge, hvordan jeg bygger maleriet op. Baggrunden er lagt, og så bygger jeg motivet op med små lag. Og det bliver mere og mere udtryk i det. Det sjove er, at øjnene bliver ved med at kigge på dig lige fra starten. Geparden Sara har en hvid halespids, og den blev jeg også nødt til at have med. Så den er kommet her. Har en gepard med unge, som starter efter som et par kridtstreger og får mere udtryk og flere farver, og den har de dejligste blå øjne. Og så er der en gepard i løb. Det er jo deres speciale, så det skulle jeg jo ikke undlade at have med. Så den kommer til live her. Med pletter og det hele. Og så skulle der en ekstra gepard på også. Her er som hele maleriet så ud for et stykke tid siden. Og så kom det lidt videre. Og så lidt videre igen. Og her er det, som det ser ud i dag. Det er jo ikke færdigt, så der er stadig mere at følge med i.